Først og fremmest, tusind tak, fordi du har købt KD1. Det er vi sindssygt glade for, og velkommen til vores lille familie. Her kommer en brugermanual i videoformat, hvor vi forklarer dig lidt omkring, hvordan KD1 egentlig fungerer. Men først er der en vigtig ting, vi lige skal have dig til at gøre. Du skal tage din mobiloplader, og så skal du fjerne den fra dit soveværelse, hvis den ikke allerede er det. Og herefter, så skal du egentlig tage din KD1 med ind i dit soveværelse, og så skal du finde en god placering til det. Det kan enten være på dit natbord, det kan være i din vindueskarm, så længe den bare er så tæt på dig som muligt, så du kan få effekterne af at vågne med lys. For fra nu af er din mobil ikke velkommen inde i dit soveværelse. Vi har nu sat strømmen til vores KD1, og jeg vil nu introducere den første knap, som er indstillingsknappen. Indstillingsknappen har egentlig to funktioner. Du kan trykke på den for at ændre lysstyrken på displayet, eller du kan holde den inde i 3 sekunder for at indstille tiden. Nu holder jeg den inde i 3 sekunder, og der kan jeg så indstille først timerne, bekræfter igen ved at trykke på knappen igen, og så kan jeg indstille minutterne, bekræfte igen ved at trykke på knappen. Så er tiden sat. Du bruger plus og minus til at indstille din tid. Lampen kan tændes på de 2 solikoner, som er touch, enten den ovenpå, eller den på forsiden. Når du har tændt din lampe, så kan du bruge plus og minus til at indstille, hvilken slags lys du godt kunne tænke dig. Det røde er bedst om aftenen, inden du skal sove, og den kraftige er bedst om morgenen, når du skal til i gang med dagen. Du indstiller alarmen ved at holde alarmikonet inde i 3 sekunder. Herefter lyser displayet igen. Lad os sige, at du gerne vil op 6.40, så bekræfter vi. Og herefter skal vi sætte lyden for, hvordan vores alarm egentlig skal være. Lad os sige, at vi gerne vil gå med noget vand. Herefter sætter vi, hvor højt vi egentlig gerne vil have den. Lad os bare sætte den på 7. Så sætter vi, hvor kraftigt lyset skal være i slutningen af selve solopgangen. Lige nu er den på 20. Det kan godt være, måske det er lidt for kraftigt for nogen, så jeg sætter den på 15. Den sidste funktion, det er, om solopgangen, den simulerede solopgang, skal være på 10, 20 eller 30 minutter. Jeg kan meget godt lide, at den bare er på noget lige her midt imellem, så jeg sætter den på 20. Og så lidt af det at sætte alarmen. På displayet der fremgår det, om alarmen er sat til eller ej ved det her lille alarmikon hernede. Det sættes til og fra oppe ved at trykke en enkelt gang på alarmen. Så kan vi se, at den er taget fra. Og hvis vi trykker igen, så kan vi se, hvilken alarm vi har sat. Det er den, som vi lige har lavet, 6.40, og alarmen er sat til. I dette eksempel har vi valgt alarmtidspunktet 6.40 og en solopgangslængde på 20 minutter. Det betyder altså, at kl. 6.20 begynder det røde lys stille og roligt at simulere solopgangen og bliver kraftigere og kraftigere hen imod 6.40, hvor det er på sit kraftigste. Og lige så stille vækker der op med en blid lyd, hvis du ikke er vågnet af lyset. På KD1 der er der ikke lavet en tilbageknap. Det vil sige, at hvis du skal fortryde en indstilling, skal du blot vente 10 sekunder, og så starter den forfra. Hvis du ikke interagerer med produktet i 10 sekunder, så nulstiller den det, du er i gang med. Det betyder også, at der ikke er nogen tilbageknap, hvis du fortryder en indstilling, så venter du bare 10 sekunder. Hvis du har flere spørgsmål til produktet, så henviser vi til brugermanualen, eller du er også altid velkommen til at skrive til os på sociale medier, eller på vores mail, som fremkommer af hjemmesiden. Igen vil vi bare sige tusind tak, fordi du er blevet en del af vores lille KD1-familie. Vi er på en mission om at få mobilen ud af soveværelset og ind med KD1, og vi er rigtig, rigtig glade for, at du er med på den her rejse.